Hvis drømmen det altid har været en racerbil, og økonomien den er begrænset, altså i den lille økonomi, er det så overhovedet muligt at få en racerbil, så man kan ud og lege på nogle track days, komme ud og køre lidt på racerbanerne, uden at have de helt store summer? Ja, det er det faktisk. Og jeg har fundet den her gang den allerbilligste sportsvogn, man kan få fat i Danmark. Prøv lige at kigge herover. Den kommer fra Seat. Det er en Seat Ibiza, og den hedder Cupra. Og når først Seat de kalder tingene for Cupra, så er det fordi man har puttet en hel masse motor og en masse sportslige egenskaber i en fornuftig bil. Seat Ibiza Cupra her, den koster 214.000 kroner, 995 til sidst. Altså lige omkring 215.000. Det er altså ikke meget mere end en ganske almindelig lille, fornuftig B-segment eller C-segment bil koster i dag til familien. Her får man så en sportsvogn i stedet for. Og når jeg siger sportsvogn, så mener jeg sportsvogn. Det er godt nok forholdstræk. Mange af de vil postulere rigtig sportsvogn i dag, de kører med bagholdstræk. Men den her, den kører faktisk så fint i balance, at man kan få til at gå sidelæns rundt i svingene, til trods for den kun er forholdstrum. Den lyder 192 hestekræfter og har et massivt moment på 340 Nm. Og det har den over hele registret. Det kommer allerede ved 1750 omdrejninger og bliver ved hele vejen op. Den er brølstærk. Det er simpelthen den samme motor, som ligger i Audi A4 og Passat osv., som man har rigtig puttet noget turbotryk på. Det vil sige, at det er 1,8 motoren, og den er altså tunet op til 192 hestekræfter. Det giver altså præstationer, der er i verdensklasse. Det er 6,7 sekunder til 100 km/t. Det er 235 km/t på toppen. Og det, der er fedt, det er, at den er super sportslig at køre. Og noget, jeg synes, der er rigtig dejligt ved den også, det er, når man kigger på den, så ligner den ikke en sportsvogn. Så kan man måske også få lov at have den stående i fred inde i byerne, uden der er nogen, der kommer og skal gøre noget ved den eller pille ved den. Fordi den her ligner slet ikke en sportsvogn, men tak skæbne, når man kommer ud og køre, så er det en sportslig bil. Og jeg synes, de her 215.000 kroner, det er en rigtig, rigtig fornuftig pris. Jeg kan ikke komme i tanke om andet, hvor man kan komme ind og få sportslig bil til den her fornuftige pris. Men hvis vi prøver at kigge ind i bilen, og kigger ind, hvordan og den er skruet sammen, så får man lidt chok. Fordi når man kigger herind, så kan man se, hvor sportslig den her bil er. Den har alt det guf, der skal være. Lækre sæder med gode kanter på, så man ikke falder ud af dem, når man giver lidt gas. Den kan sættes i sportsmode, så vi får en stram undervogn og en lidt mere snærende motor. Den kan også gøre sådan, at man kun får meget lidt hjælp fra ESP'en, sådan at den for alvor kan få lov at køre sidelæns. Den har det fedt. Man kan så sige, til familien kan den faktisk også gå for bagagerummet. Det er rimeligt, bagsædet det er okay, men den er jo todørt. Så det betyder altså, at det er ikke så nemt at komme derind. Man skal til at vippe sæderne frem og trække dem frem og så videre. Men på den anden side, sådan gjorde vi jo altid i gamle dage, og det fungerede udmærket. Jeg skulle vild med den bil. 215.000 kroner. Den kunne godt fange mig. Jeg er bare bange for, at jeg kommer til at køre alt for stærkt i den, fordi man mærker slet ikke farten. Der er en del vindstøj i den, men det er sådan, det er. Det er jo en lille bil, som kan køre pokker stærkt, så der er ikke helt det samme i som i de store flyder, men for pokker, hvor er den fed at køre. Det her, det er i hvert fald lækkert. Og når vi nu går hjem og kigger, kan man se, jamen bagagerummet, det er faktisk en fornuftig størrelse. Det er ikke kæmpe stort, når man skal til på skiferie eller et eller andet lignende. Der bliver man nødt til at kaste på taget, for man kan jo ikke sætte anhængertræk på. Det er en sportsvogn, der sidder udstødning, der sidder lige i midten, så det kan ikke lade sig gøre. Og noget andet, den er født med reservehjul. Det er så dejligt. Rigtig mange nye biler i dag, der får man bare et lappesæt, men det hjælper altså ikke noget, hvis stikket det er sprunget. Så kan sådan en spray altså ikke lappe noget som helst. Men det her, det fungerer egentlig rigtig godt. Det er bare en rigtig sjov og spændende bil, synes jeg. Det eneste, der ikke skulle stå, der skulle ikke stå det her Cupra, der skulle ikke være der. Hvis det var mig, der skulle købe den, så ville jeg købe den uden mærkerne på. For når der er ingen mærker på, så er der ingen, der ved, det er en rigtig sportsvogn. Men det er der altså på den. Den er fed. Vil I med mig ud at køre? Ja, det vil I gerne. Kommer ud og kører i Ibiza ude på banen, så mærker man altså, at den her motor, den er så potent. En 1,8 motor med 340 Nm i sådan en lille slæde som den her. Det er jo påskrevet. Man skal bare huske, det er en forholdstrækker, og det gør altså, den vil, hvis så frem til fald, at man bare træder speederen i bund, så understyrer den jo helt vildt. Så kører den jo bare lige ud, mens man drejer, og hvis man bare drejer mere, og det skal man ikke gøre. Derfor skal svingene skæres rigtigt, når man kører i forholdstrækker, så er der ingen grund til at putte gas på i svingene, fordi så laver man bare nummer med en. Men den er faktisk rigtig godt i balance. Hvilket betyder, at man kan faktisk få den til at køre sådan pænt sidelands, selvom det er et forholdstrækker. Det er ret imponerende, sådan en lille bil her. Jeg synes virkelig, at den er fin. Og den er jo sportsvogn, uden at være irriterende sportsvogn. Det vil sige, at her er ikke noget at gøre med, at man skal til at... Jo, det lykkedes stort godt. Der er ikke noget med, at man skal til at sidde og irritere over, at den er så forbandet hård,
at alting det går op i bummelum, når man kører, så er det dak. Den har stadigvæk en vis form for komfort. Og det synes jeg er rigtig imponerende i en bil, der kan køre så sjovt og samtidig med. Jeg synes simpelthen, den er fantastisk. Den er pisseskæg. Øj, hvor er det sjovt, det her. Ej, den er virkelig lækker, men altså, der hvor de fleste kommer til at bruge den, det er jo ude på landevejen. Og der kører den altså virkelig fint. Man skal bare lige huske det her med igen. Det er en forhjulstrækker med en hel masse hestekræfter og i en lille bil. Og det betyder, at hvis kører man meget stærkt, så begynder den altså at lave noget vind og noget støj, som de større biler ikke gør. Det er altså en lille bitte skrøjt, den her, men det gør ikke så meget, fordi den kører skide godt. Jeg synes simpelthen, den er fantastisk. Den lille bil. Ej, hvor er den er skarp. Den er skarp. Den er fin. Den er rigtig fin. Jeg er nødt til at sige det, som det er. Kære Seat, det her det er bare godkendt. Og det er en af de fedeste biler til prisen. Det er den fedeste bil til prisen, hvis man er til det sportslige. Det her det er jo fuldstændig fantastisk. Den er så godkendt. Jeg kan ikke komme i tanke om noget, jeg ikke vil have i den her bil, når man kigger på en pris til 200.000 kroner. Fantastisk.